Ja, det er Trine. Trine, jeg har været Kjeld utro. Vent lige lidt, stop lige. Hvad sagde du? Jeg har haft samleje med en anden mand. Mor, det er jeg altså ikke interesseret i at høre om. Kan du huske Poul Severinsen, ham der var borgmester i Birkerød fra 81 til 86? Ja, hvad med ham? Han tog mig hårdt i skuret nede i Furesø Sejlklub i forgårs. Mor, det vil jeg virkelig ikke høre om. Jo, men det var dejligt, Jeg vil Trine. ikke høre nu. Nej, for jeg er ked af det, Trine. Jeg har brug for dig. Mor, jeg orker det ikke. Din veninde fra Spejderen. Du går da ikke til spejder. Nej, men det gjorde du da engang, Trine. Ej, altså. Men din veninde inde Dolk, eller... Ja, Dolk, hun så det. Dolk. Ja, hende... Kan du ikke huske Dolk? Ja, Nej, gud, nu tror jeg kan godt være, at jeg forveksler hende med en anden. hvad snakker du om, Ja, mor? nej, det var Træstue. Træstue, hun så, at Poul trængte op i mig. Ej, mor, jeg vil simpelthen ikke høre om dit sexliv. Nej, og det må jeg jo så respektere, men du må da forstå, at jeg er ked af det, Trine. Ja. Træstue, hun sad i skuret. Hvorfor gjorde hun det? Hun ordnede vel sin jolle eller et eller andet, hvad ved jeg, altså. Træstue, hun glodede, du. Hun hedder ikke Træstue, hun hedder Charlotte. Jo, men altså Træstue, hun sagde ikke noget. Hun har set i hvert fald 5 minutter af vores elskov, inden hun løb ud af skuret. Mor, kan vi ikke snakke sammen en anden dag? Helt ærligt, altså. Vi har kobberbryllup på mandag, Trine. Hvad? Gud, ja. Jeg havde du glemt det? Ja. Altså, Trine, det kan du sgu ikke være bekendt. Overrasker du os ikke om morgenen? Det ved jeg ikke. Altså, Trine, nu skuffer du mig da. Har din søster og dig ikke arrangeret et eller andet? Ej, altså, mor, for helvede. Jamen, altså, du ved da, hvor glad jeg er for Kjeld, og Kjeld er for mig. Det skal sgu da fejres, Trine. Vi skal nok finde på et eller andet, mor. Nå, det var godt. Jeg kan altid regne med dig, Trine. Husk, at din søster har en ven, der spiller trompeten. Hvad? Ja, og I må godt vække os og lave en eller anden fin portal, eller de kan bare hænge den op ude på yderdøren. Og så husk ægte champagne, Trine. Ja. Og vi gider ikke, at Mogens og Karina kommer. Karina har spurgt, jeg sagde, hun kan bare ringe til dig. Hvad skal jeg sige til hende? Sige, det er på grund af dig, vi aflyser. Du kan ikke overskue det, du er lidt stresset for tiden. Hvad? Ja, den hopper hun der på. Hun siger altid, hun synes, du ser lidt træt ud. Ej, hvad for noget? Trine, det bliver sådan en flot dag, det kan jeg mærke, Trine. Jeg vidste, jeg kunne regne med dig. Vi ses, Trine. Skal jeg tage borgmesterstak med, mor? Prøver du? Det er sjovt, Trine, for det der, det er ikke sjovt. Mit privatliv er mit, og dit privatliv er dit, du. Ja. Der er altså en grænse, trods alt. Du skal du blande dig udenom og opføre dig ordentligt. Nej, det får mig ikke særlig godt. Hvordan tror du, det føles at have bollet udenom? Tror du, det er nemt? Tror du, det er Trine? Jeg aner det ikke. Hvorfor træder du på mig, når jeg ligger ned? Vi har kåret på